Hvor sover vi hen? Vi sover på de to madrasser. Sover vi på de to madrasser? Vi har ikke oppuslige underlag med, nej. Her sover vi. Vi sover på et skumunderlag, og så har vi sådan en børnemadras, 5 cm med overtræk på, så er der ikke noget, der punkterer. Herovre ved siden af Karen, der står maden altid. Så står min tekniktaske med alt video og videobånd og lader og alt det der. Og så plejer der at være redningsveste, og så er der min ene taske, og så er der alt vores tøj. Uden for teltet, jamen der står den ene tønde med bålgræde, og så har vi jo teltet med lidt tørregrej. Over bagved, der er tørresnor i dag, og så er vi ved at gøre klar til bål. Dino, han ligger klar, og lidt usædvanligt, der ligger solcellerne et stykke ude fra, for at få så meget sol som muligt. Og så står kanoen her. Så dag 11, vi kan lige tage et kig, hvor vi skal henad. Floden er blevet meget mere stille. Det blev lidt mere åbent. Nu er der kommet en masse hytter, sommerhus, der ligger der i midten. Og det er rigtig flot. Vi kan også lave pandekager. Skal vi lave pandekager nu? Lad os gå op og lave pandekager. Så er vi færdige med at lave pandekager over bålet. Vand på kettlebell. Og Karen, hun spiser... Spiser du pandekager, eller spiser du syltetøj? Syltetøj. Ja. Skal vi lige vise dem din mad? Hold kæft, du bruger meget syltetøj. Ikke? Og far må ikke bestemme, hvor meget syltetøj du bruger, vel? Nej. Nej. Spis. Og du får en halv pandekage til. Der venter nemlig en pandekage til her. Så det var dag 11. 25% af tiden. Så vi skal bare nyde os 75% mere. Og nu skal vi snart ind i teltet og hygge. Ja. Bål er altid hyggeligt.